Hej. Hej. Vi hedder Stian og Nora. Ja, jeg hedder Nora, og han hedder Stian. Og I er? Og det her, det er vores første YouTube-video. Ja, det er vores første video. YouTube-video. Ja, YouTube. Og hvad skal I så i dag, drenge? I dag skal vi smage på noget slik. På 4 forskellige smagspulver. Mm. Ja, og det er alle dem, der vi kan give dem. Det er stjernerne, man kan give fra 1 til 5. Ja, fra 1 til 5. Og den første, I skal smage, det er den, der hedder? Vandmelonsur. Ja, melonsur. Melonsur. Den skal vi smage nu. Den skal I smage nu. Det bliver spændende. Ja. Mig først. Nej, I skal smage samtidig. Så får I lige lidt på en ske. Du skal vente med at tage det til Stian er klar også, ja? Okay. Sådan. Så. Hvordan vil I vurdere duften? Den dufter godt. 5 ud af 5. 5 ud af 5 Ja, på 5 duft. ud af 5. Men det bliver en samlet vurdering, ikke? På smag. Ja, nej, jeg giver den faktisk 3 ud af 3. Men den dufter godt. 3 ud af 3. 3 ud af 5. Jamen, så tror jeg, jeg giver den 3 ud af 5. Den der. Ja, 3 ud af 5. Så smager I på det. Ja. Helt indvendigt, Stian. Det hele skal af. Der vil jeg så vurdere, at den her så. Den giver jeg den. Det giver jeg den. Jeg giver den 2 ud af 5. 2 ud af 5. Jeg giver den Det er et tretal ord. 3. Ja, fordi duften er lidt bedre. Så jeg giver den 3, fordi duften dufter faktisk af sådan noget vandmelon. Vandmelon, ja. Vandmelon tyggegummi. Det dufter den af. Fordi jeg har prøvet at smage vandmelon tyggegummi. Og det dufter også virkelig godt. Så duften, den får 3, eller på duft? Jeg giver den duft fra mig, der giver den 3 ud af 5. 3. Og hvad på smagen? Og smagen, der er det 2 ud af 5. 2 ud af 5. Og hvad siger du, Nora? Jeg siger... På duften. Hvor god var duften? 5. Og på smagen? Hvor god var smagen? Også 5. Hold da op. Nora, du behøver ikke Det er Nors... at give den 5. Rolig nu, det bestemmer han jo selv. Ja. Det er Nors... Jeg giver den lidt forskelligt. Det er Nors helt subjektive... Okay. Jeg tror måske, det er Nors favorit, vi har. Og nu skal vi smage den her Du skal lige sidde nu. sur. Skal man sætte dig? Super sur. Ja, nu er det blevet... Super Ej, jeg tror, vi springer til cola-sur. Ja, bagefter er det den der store. Ja. Bagefter er det super sur. Så er det super sur. Ja. Så er det super sur. Og så er det super salt til sidst. Den tror jeg er rigtig god. Den bliver spændende. Den skal bare smage. Ej, den er faktisk rigtig god, tror jeg. Jeg elsker Det var en cola, og det var en cola, og så skal vi lige dufte til den først. Ja. Må jeg dufte til den? Er I klar? Jeg giver den 1 ud af 5. Jeg giver den 1 ud af 5. Giver du den 5, Nora? Synes du, den er så god? Jeg synes overhovedet ikke, den er Nej, jeg synes heller ikke, den er ret god. Jeg giver den 1 ud af 5. Nora, han synes, den er mega god. Det synes jeg er utroligt. Jeg synes... Den dufter ikke rigtig af cola. Nå, Nej, nu den smager I. Ja. Den smager lidt mærkelig, men... Okay, jeg giver den... Den var da dårlig, var Nora? Jeg giver den 2 ud af 5. Jeg får helt ondt i kæben af Jeg den. giver den 2 ud af 5. Jeg giver den 1 ud af 5. Så du kan godt lide duften, men du kunne bestemt ikke lide smagen. Okay. Den er... Puha, den var godt nok. Puha, den var sur. Der kunne jeg også bedre lide den med melon. Puha. Jeg kunne bedre lide den med melon. Ja, det kunne jeg også. Jeg kunne også bedre den. Så kan det være... Nu bliver det super sur. Ja, super sur. Den glæder jeg mig til. Prøv at tænke, hvis den er mere sur end den anden. Ja. Jamen, så bliver jeg bare sindssygt sådan. Den er mega...
Jeg hader den der cola. Kunne de ikke gøre sådan, det smager lidt mere af cola? Ja, den smagte så ikke rigtig af cola. Og Nej. den lugtede heller ikke af cola. Den var ret ringe. Men jeg gav... Må du dufte? Ja, prøv at dufte den her. At det giver 5 ud af 5. Jeg giver den 500. Jeg kan ikke dufte noget som Nej, helst. Jeg giver den 4 ud. Hvad dufter den af? Jeg kan ikke dufte noget. Okay, jeg giver den 1 ud af 5. Jeg tænker, den er sådan... Den En ud af dufter ikke af noget, så jeg tænker sådan 2 ud af 5. Den dufter ikke grimt. Jeg giver den 200. Jeg giver den 1 ud af 5. 1 ud af 5. På Jeg duften vil gerne og give den stilen. lidt forskelligt. Og Nora, hvor mange giver du den? Giver du, det er sjovt gav du at den give 2 den ud af 5, eller hvad sagde du? Han Nej, du giver den ikke 5, for du synes ikke, den er mega god. 200. Nå, men nu 2 skal ud af vi 5. smage. 2 ud af 5. Nu skal I smage, ja. Den er da ikke sur. Nej. Nej, den er faktisk ret god, Den er ikke særlig super sur, nej. men den smager godt. Den smager sødt. Ja. Vi skal give den 5 ud af 5. Synes du, den er så god? Ja. Så god syg. Jeg vil nok give den 4 ud af 5. Jamen, så giver jeg den Jeg giver, okay, det gør jeg jo faktisk. Jeg giver også det. Du giver den 4 ud af 5 i smagen? Ja. Okay. Men det er bare fordi, den er lidt sødt. Den er sød, ja. Den smagte i hvert fald meget bedre end den der cola-smag. Den smagte ikke særlig godt. Ej. Må den... Indtil videre er det super. Okay, melon sur og super sur. Ja. Ja, og cola. Det er faktisk ikke super sur. Det er bare for Det er lækker sur. at give det med et chok. Det er lækker sur. Det er sødt sur. Ja, det er sødt sur. Nå, er I klar til at smage super salt? Super sødt. Ja, det gør jeg. Men selv Ej, jeg kunne bare se røg. Jeg så bare, der kom røg, da du åbnede. Den ser vild ud. Den er sådan grå i det. Ja. Hold da op. Ja, det er det. Det ligner næsten krudt. Skal vi lige dufte af den? Hvor dufter den? Ej, jeg tror, jeg fik Ikke jeg op i tror, næsen, jeg Sten. fik lidt op i næsen. Jeg kan godt lide lakrids, men... Puha. Jeg giver den 1 ud af 5. 1 ud af 5. Du er Ja. meget kritisk, Stian. Du har faktisk givet alle på nær 1 ud af 5. Jeg giver den... Jo, jeg har giver givet den 1 ud af 5. Også en. Jeg har prøvet at Det er give fordi, 1 den ud er af 5. sådan Den er lidt meget stærk. dårlig i duften. Ja. Så smager vi på Jeg den. gav den der cola 1 ud af 5. Det gjorde du også med super sur. Den duftede ikke rigtig af noget. Okay, den smager faktisk ret godt. Jeg vil give den 5 ud af 5. Synes du, den er 5 ud af 5? Det kan du tro. Er det for, hvad synes du, den smager af, Stian? Det smager... Lad mig lige... Det smager lidt af salt. Lad mig lige... Nå. Det er lidt sødt, og det smager også lidt af salt. Det smager lidt af sådan noget lakridspulver. 5 ud af 5. Jeg giver den sådan her. Jeg er begyndt at smage Så lakrids. du giver den 3 ud af 5? Jeg giver den samme som far. Jeg ved ikke, hvad jeg giver den, Nora. Det er dig, der skal vurdere det. Jamen, så giver jeg den... Semi midt i, så er det 3. Ja, 3 ud af 5. Okay. Nå, så kom vi frem til... Ja. Nej, mor, hvis du skal være med, mor, så skal du altså finde en ske, så du kan være med. Og jeg tror næsten, det var det på den... Måske Vi skal lige have et resultat, Nora. alle skal... Okay. Melonen, den gav Stian 3 på duft og 2 på smag. Og Nora gav den 5 på duft og 5 på smag. Og cola, den gav Stian 1 på duft og 2 på smag. Og Nora, han gav den 5 på duft og 1 på smag. Og super sur, den gav Stian 1 på duft og 4 på smag. Og Nora gav den 2 på duft og 4 på smag. Og super salt, den gav Stian 1 på duft og 5 på smag. Og Nora gav den 1 på duft og 3 på smag. Jeg må gerne lige smage den der salt igen. Og må jeg smage Så den der Nords selv vinder, igen? det var melonsur. Og Stians vinder, det var supersalt. Ej, jeg havde faktisk ret mange vinder. Så de 2 vindere,
Nej, jeg Hvad? havde flere vinder. Den her for Stian med 6 point i alt. Og den her, du skal tage en ordentlig skefuld den der, mor. Og den her melon var Nords yndlings. Mor, den der smager ikke godt. Skal vi sige tak for nu? Ja, det kan vi godt. Tak. Tak for nu. Vi ses i næste video. Husk at... Like og subscribe. Yeah! Og det var det for den video. Hej hej. Hej hej.